Hej Ture, hvordan går det? Jo, blot. Ja, hvad jobber du med? Har du job overhovedet? Ja, som freelance. Ja, helt perfekt. Så er du vant til at lave mad? Ja. Bruger du chili i mad? Ja, moderat. Ja, moderat, ja. Ja, det er godt til. Men kunne du tænke dig lige at give den en ekstra pind, lidt chili? Ja, men først, det var dig, som er okay. Ja, det er perfekt. Jeg kan godt lide dig. Ja, det kan jeg godt. Prøv at se, jeg har noget her. Jeg synes, den som hun fik, den skal vi lige hoppe over. Jeg har jo sådan en her, som hedder Ghost Chili. Hvad tænker du om den? Ja. Altså, den er utrolig Jeg må brygge knæene for støtte. Ja, ja, det er også. Jeg har ikke glemt overhovedet, det er bare lige fordi, at man siger jo, når man spiser en Ghost Chili, så forsvinder ens sjæl sådan lige kortvarigt. Det er derfor, den hedder Ghost Chili. Er du frisk på den? Ja, ja. Nej, det er helt perfekt. Jeg kan godt lide Tore, jeg kan godt lide dig. Ej, prøv lige duften. Den dufter helt fantastisk, mine damer og herrer. Det gør den altså. Skal vi tage det hele, eller skal vi tage det halve? Nej, ja. Hvad siger I, skal han tage det hele, eller det halve? Det er jo sådan med publikum, så er de jo helt vilde, ikke også? Det er jo ligesom vilde dyr. Så, ja. Skal vi ikke give ham hånden, Tore, mine damer, og så spiser den hele, så får vi. Hvis du lige spiser, så går jeg lige hen og siger, hej. Hej, vel. Hvad hedder du? Frode? Ja, det kan jeg godt at hedde. Prøv at komme med herinde, mens Tore lige spiser. Der er nogle mennesker, som kan spise hvad som helst, og Tore, det virker som om, at den smager godt. Ja, det er helt perfekt. Og det der er med chili, altså det smager bare godt, altså det tilfører virkelig noget. Hvad smager den af? Frugtig. Ja, frugtig lige præcis, ja. Og du er vant til at spise stærk mad, det kan jeg næsten fornemme på dig. Ja, ikke så stærkt godt, men... Nej, ja. Altså, jeg kan godt lige snakke en lille smule, men det er også det, som chili kan. Altså, kvarter efter man har spist en chili, så kan man jo stadigvæk huske, at man har fået mad. Ja, det er det, ja. Men prøv at fortælle, hvordan smager den? Ja. Lidt problemer at prate. Ja. Men den smager faktisk godt, gør den ikke det? Ja. Prøv lige på. Hvad siger du, Frode? Altså, er du frisk på noget, eller det som Tore har fået? Ja, det må jeg prøve. Ja, du kan godt tænke dig det samme. Lidt nervøs, når jeg ja, det skal det ikke være, Jeg synes faktisk, du tager det rigtig godt. Jeg prøver lige at finde en her, skal vi se her. Skal vi ikke tage den samme, fordi den er så utrolig god. Hvad siger du til en anden... Ja, den er meget god, ja. Altså, jeg har en lille glas til det, hvis du har lyst til det. Jeg vil gerne gøre, okay. Skal vi ikke lige give ham en stor hånd i den her? Tusind tak, for at du kom op i den her. Det er så fornemt. Tak skal du have. Tak. I holder lige øje med ham, ikke også? Så vi har styr på...